lots of lots. Are you on a thin and low? And I've been into the friends. Are you honest? Handball in peace on the hair. Gung. Lidt ligesom min mor Karina hende også gør, for hende gift med en, som der hedder Kenneth fra Gyngøre. Men han siger ikke rigtig noget, Kenneth. Min far, han siger, Kenneth, han er så pisse meget for ty, at det gør mere ondt, end at sætte sig på hans hånd fyr uden smørelse. Det er en evolutionær umulighed for tyboer at udtrykke følelser, selv når de som Jonas Vindegård vinder Tour de France 2 gange i streg, har en gudsmuk kone og penge på kontoen. Om så babbede den største koger med fjollehø, så vil de kraftedeme højst kunne strække sig til noget, der kunne tolkes som et smil i et mørkt rum med lukkede øjne og en sæk over hovedet. Det sagde min far. Men det passer ikke, hvad han siger, fordi de siger ikke noget, fordi de har munden fuld af guldrodskage, som Rosa Kildag hende har bagt. Det er derfor, de ikke siger noget. Min mor, hende sagde til min far, hvordan var det lige, det var? Det ærger mig kraftedt med gang på gang, at jeg ikke blev gift med en mand fra Glyngøre, der vælger sin ord med omhu, i stedet for det munddiarré, du retter rundt med. Men hvis du skal sidde der og være så skide klog på folk fra Glyngøre, så kan du passende gøre mig den tjeneste og identificere dig som et lokumsbræt, for så kan jeg fandme slå dig ned. Det sagde min mor. Og så var der rigtig, rigtig dårlig stemning derhjemme. Men det har der været hele sommeren, fordi vi kom ikke på ferie i år og badede, fordi der gik ild i Grækenland og ild til Italien og ild i Spanien. Men det var fordi, at der bare har været alt for varm, og der var ingen til at pusse på det. Og i Danmark, der er der bare alt for koldt, fordi at Gud, han har slukket solen, fordi vi skal spare på strømmen. Og det er bare så koldt, og det regner hele tiden, så vi kan i hvert fald ikke bruge vores badebassin. Og nu gider min far, han gider ikke at tømme vores badebassin, som er fyldt med regnvand. Han gider ikke tømme det og bære det ned i kælderen. Men det er vist nok noget med, at han er blevet så slap til at bære det, fordi han plejede at være dygtig til at bære vores badebassin, men nu er han ikke bæredygtig mere. Min mor sagde til ham, hvordan var det lige, det var? At du kan kraftedme lige så godt indstille dig på mere dårligt vejr, dit sure løg. Lad være med at have så ondt i røven og gå ud og slå græsset, mens det stadigvæk er der. Men det gav min far heller ikke, så han er hverken bæredygtig eller grøn omstilling, det er min far ikke. Men de voksne, de siger, at klimaet, det går i stykker på grund af noget, som der hedder drivhusgasser. Så da min mormor, hende slog en kæmpe put ud i vores drivhus i går, så blev jeg rigtig bange, fordi det er hende, der laver alle drivhusgasserne i hele verden, så mange putter slår min mormor. Men det er bare så farligt med prutterne, fordi de flyver lige op til solen, og så går der ild i solen, og alt det ild, det spreder sig bare, så der er gået ild i Italien og i Spanien og i Grækenland. Så alle damernes bryster ned på stranden, de smelter, for de har lavet plastik. Jeg glæder mig i hvert fald til, at det ikke regner mere, for så kan jeg bare klatre i træer sammen med min bedste ven Abdel og William. Men jeg må ikke klatre for højt op, fordi min mor, hun siger, at vi bare glider os ned og slår os halvfordavet. Men jeg har aldrig slået min halvfordavet. Jeg har kun slået min ben og min arm. Jeg ved ikke engang, hvor halvfordavet sidder henne. Men jeg tror nok, halvt for der sidder om i numsen. For det er i hvert fald altid der, min far han er ondt, når min mor beder ham om at slå græs. Men igen, tillykke til Jonas Inderlov. Du må også have ondt i din halv for der, så meget du har cyklet her i sommer. Tillykke!